Det er væsentligt betydning at holde patienten, klienten, den rejsende, ja, mennesket hen i uvidenhed om sin egen eksistens. Eller i hvert fald retten til denne. Fik I den? Vi holder os skjult. Bevarer patienten, den tror, at den så ikke kan stole på os. Fik I den? Så længe patienten er den tror, at det vi har skabt for ham er indiskutabelt og uangribeligt, har vi intet at frygte. Sammenhængskraft, kære. Sammenhængskraft. Fik I den? Jeg kan ikke holde mig selv ud med her. Jeg er lige ved at brække mig selv. Jeg kan ikke holde mig selv ud. Jeg har været overalt. Lofoten, Avanakø, Samsø Bageri, Østerbro Diskotek, Sibirien. Og jeg har brækket mig selv, sådan jeg kommer selv ud med. Kinesiske mur, Sankt Petersborg, Frederiksbjerg Gymnasium. Jeg har lige brækket mig. Pas bare på, at vi ikke får en skyld i nakken. Jeg holder mig selv ud med. Må vi bede om ro i salen. Ja, så er jeg klar til at fyre den af. Ja, det har været hele tiden, men nu er jeg klar til at fyre den af. Det er af væsentlig betydning. I den lejlighed har jeg taget en bog med, som jeg har læst på kryds og tværs og analyseret den. Det er en rigtig god bog. Den skal læses af alle. Det er en bog, der handler om et psykiatrimøde ude på landet, hvor alle er gode ved hinanden. Det er en bestseller. Den ligger I godt i hånden. Både den højre og den venstre. Det er en bog, som vil kaos til livs. Der kan være det, at der er lidt, synes jeg, der er lidt for mig nødvendigt med. For at sige sådan. Men det er en bog, alle skal læse. Alle skal læse den bog her. Den giver mening. Og du skal også læse den bog. Den bog, han skal læse den. Og du skal læse den bog her. Det er en rigtig god bog. Den vil have, at vi skal ud af isolationen.
Vi skal væk fra at være udstødt. Vi skal have nye rettigheder. Ja, det kan være, der er nogen, der er lidt overflødige, så vel. Det er... Den er også hurtigt at læse. Så ligger det jo endnu bedre i hånden. Hvor den højere tekst. Man kan sige, at på side 40 og 120 bliver den fuldstændig helbredt. Fuldstændig. Det er sådan, at man kan forstå, at der er tale om, at man kan komme sig helt fuldstændig og så få et stykke arbejde. Den bog her giver mening. Den skal læses af alle. Alle skal læse den bog. Der er ikke nogen, der går igennem, de har læst. Der kan være nogen, der er lidt tilfældige. Alle skal læse den bog her. Den giver mening, resultater, facts. Man bliver begavet af den. Alle skal læse den bog her. Alle skal læse den, og der kommer ikke nogen fra, de har læst den bog, og den giver mening, resultater, facts, og så er den sjov at læse. Så læs du den bog, menneske. Jeg tumler rundt i mørket. Jeg kan ikke se noget. Det er koldt. Vind og regn pisker mig i ansigtet. Jeg ved ikke, hvor jeg skal hen. Jeg kender ikke mit sted. Jeg løber og løber og løber. Jeg bliver mere og mere forvirret. Jeg ved ikke, hvor jeg skal hen. Jeg falder ned i et mørkt hul. Jeg synker sammen. Jeg holder mine hænder op for mit ansigt. Jeg er bange. Jeg er alene. Jeg er magtesløs. I mørket øjner jeg en hånd. Jeg rækker forsigtigt ud. Jeg griber fat. Jeg oplever lys, farver. Jeg mærker verden. Hænderne laver billeder. Vi laver mit sted. Jeg tumler rundt i mørket, og jeg kan ikke se noget. Det er koldt. Vind og regn pisker mig i ansigtet. Jeg ved ikke, hvor jeg skal hen. Jeg kender ikke mit sted. Jeg løber og løber og løber. Jeg bliver mere og mere forvirret. Jeg ved ikke, hvor jeg skal hen. Jeg falder ned i et mørkt hul. Jeg synker sammen. Jeg holder mine hænder op for mit ansigt. Jeg er bange. Jeg er alene. Jeg er magtesløs. I mørket øjner jeg en hånd. Jeg rækker forsigtigt ud. Jeg bliver fat. Jeg oplever lys, farver. Jeg mærker verden. Hænderne laver billeder. Vi laver mit sted.